Vi kommer jo ikke fremad ved at gå i andres fodspor. Så enkelt er det. Når man kigger sig konstant rundt efter alternativer til en hvedeproduktion, der tror jeg, at det her kan være med til at skabe i hvert fald samme værdi, og så om ikke andet måske lidt mere. Og det har næsten givet mulighed for tidlig etablering af vinterraps eksempelvis. Der er jo flere grunde til, at vi har den. For det første, så mener jeg, at vi kan lave et dækningsbidrag på lige med ruer og andet og så videre. Og for det andet, så får vi altså vores arbejde fordelt noget bedre. Skal vi gå og kigge på det? Den her mark, vi står i, er hybrid vinterbyg, bazooka og en toradet konventionel vinterbyg. Jeg har valgt at lave nogle egne forsøg på egen regning og risiko og egen initiativ. Da vi kom til foråret, der har vi brugt lige mange penge på den hybride vinterbyggen og den konventionelle toradet vinterbyggen. På trods af, at marken står så flot, som den gør nu, så vil manglende vand frem mod høst, det vil give store udbyttetab. Så vi håber på, at der kommer nogle millimeter indenfor på den næste uges tid, således at vi kan redde det høje udbytte. Det bliver da spændende at se, om vores beregninger og forhåbninger, at de holder. Vi har siden vi filmede fået i omegnen af 20 mm vand, og det kan jeg næsten vurdere allerede nu, at det er ikke tilstrækkeligt til at give de 10 ton, som vi drømmer. Vi etablerede vinterbyg for 4 år siden. Der kunne jeg se om foråret 15, at der var et helt andet rødnæk ved en hybrid vinterbyg, end jeg tidligere har set. Kernsætningen i vinterbyggen her har været rigtig optimal. Nu får vi dog at se, hvor stor indflydelse tørken har haft på fyldningen af kernerne, og hvorvidt vi kan få de ønskede 10 tons. Den konventionelle toret her, den lider af tørke, hvor vi kan se den 36 hybriden. Den lider ikke nær så meget. Hvis jeg skal beskrive fordelene ved hybridvinterbyggen, så synes jeg helt sikkert, at det er den voldsomme vækst allerede fra start, den tidlige buskling og dermed et rigtig godt udgangspunkt inden vinteren. Så er den igen rigtig hurtigt ud af hullerne fra forårets start af. Og det var medvirkende til, at vi nu står i en rigtig fin vinterbyggemark, som dog lider en del under tørken. Hvis jeg kun havde vinterbyg, så vil jeg ikke rende ind og kigge hver udsigt hver anden time, fordi den her den har stort set fået det, den har brug for. Jamen, jeg er jo spændt. Spændende er det, det er helt sikkert. Jeg kunne jo godt se på vognen, at der var lidt forskel, men at forskellen var så stor, det var lige en lille overraskelse. På den konventionelle har vi høstet 74,8 hektokilo. På hybriden 92 hektokilo. Og det er en væsentlig forskel. Det ser ud til, at den har klaret sig rigtig godt. Men lige hvor mange kilo der er i, det bliver spændende at se.